Jeg hedder Morten Råde, og jeg er her i dag sammen med FSC for at fortælle de mange spejdere noget om FSC-mærket. FSC-mærket er et mærke, der sidder på produkter af træ og papir, og som betyder, at det træ, der er i dem, det kommer fra nogle skove, hvor man har passet på miljøet, passet på dyrene og passet på de mennesker, der arbejder der. Vi er her i dag for at fortælle spejderne og alle de andre, der kommer på lejren, at de kan være med til at gøre en forskel i deres daglige dag, hvis de vælger FSC-mærket produkter. Jamen FSC, de stiller en række skrappe krav til de virksomheder, der handler med FSC-mærket produkter, og de skove, der er FSC-certificeret. Og det er det, der sikrer, at forbrugerne i den sidste ende kan vælge nogle produkter med vores mærke på, og vide, at de har været med til at passe på skoven. Jamen, man kan finde FSC-mærket produkter i for eksempel Stark, som også er her i dag. Man kan finde det i de almindelige supermarkedskæder, i møbelhusene, overalt, når man køber produkter af træ og papir. Jamen, når man er ude at købe printerpapir, eller når man er ude at købe nogle havemøbler, eller hvad man køber, så skal man lede efter det lille FSC-logo, som typisk sidder på indpakningen eller på selve produktet. Vi er her på Spejderlejren i dag, fordi det giver rigtig god mening i forhold til, at spejderne, de kommer meget i skovene, de bruger meget skovene, de er tæt på naturen. Og FSC er et mærke, der sikrer, at vi tager hånd om naturen og tager hånd om skovene, når vi køber produkter af træ. Som udgangspunkt er der ikke nogen prisforskel, når man går ud og vælger FSC-mærket produkter. Så det er ikke nogen barriere. FSC er en global mærkningsordning, så der findes FSC-mærket produkter i hele verden, og FSC-certificerede skove i hele verden. Det er ikke særlig svært, hvis man går efter FSC-mærket produkter. Alle kan gøre en lille forskel, og sammen kan vi så alle sammen gøre en rigtig stor forskel. Så hvis de spørger efter FSC, når de er ude i trælasten og kigger efter FSC-mærket, så har de været med til at gøre en kæmpe stor forskel.